crazy. Der er ikke nogen dernede, eller hvad, Jesper? Nej. Men jeg bare, jeg ikke har nogen våben, Heading this way. Jeg prøver lige at lande i huset heroppe bag i, og så se om... Hvad nu det er for noget? Nej, far, jeg bare rundt, jeg er bare ikke. Det går begge to.